Jamen, hvad så? Så opbrændt dagen. Kun den fineste babyliss for mænd. Det må simpelthen være sagen. Så ser vi, hvad der sker. Vi kan jo starte med at lave sådan en lille trokkertingest. Lige sluk her, men bare en konstatering af, at ja, det er jo, det er banken bare, der ved noget, ikke? Sådan. Men det er jo en mulighed. Man kunne også måske lave verdens største mustache, så vi kunne lige tage med her. På den anden side. Lad os lige se her. Åh ja, det vil være fornemt. Det er klart, at når man sidder her og barberer sig, så sidder man selvfølgelig 100% nøgen, fordi ellers kan man jo ikke. Det ville ikke være seriøst, Anna. Jeg tænker, at det kunne man egentlig godt, ikke? Men vi må nok også hellere tage det sidste. Okay? Ja. Og ja, bare her. I mundvigene. Gamle sure mænd. Men det kan vi ikke bruge til noget. Jamen, det var jo stort set det. Ja, bare for de interesserede, så det tager cirka 2 år at krusen skal. Men jeg tog det. 2 minutter og 20 sekunder på hver dag. Okay? Yeah.